Hej Gorm. Velkommen til studiet. Eller omvendt. Jamen ved du hvad, Sebastian, jeg er simpelthen glad for, at du vil komme herud i mit lille podcaststudie, og at vi kunne lave den her videopodcast omkring Cirkus Summarum og hele sådan opbygningstiden på pladsen derude. Fordi det er du nemlig ekspert i, og har gjort ret mange år efterhånden. Jeg ved ikke, om jeg er ekspert, men jeg har i hvert fald min 16. gang foran mig her til sommer 2025. Hold op. Så jeg glæder mig super meget til, at græsset bliver helt grønt, og de første teltpæle, de bliver slået i jorden over i Ballerup. Ja, klart. Grunden til, at vi laver lige præcis den her podcast, er lidt for at kunne skitsere for dem, som måske ikke kender så meget til Cirkusbyg. Sådan, hvad laver vi? Hvad går det ud på? Og hvornår laver vi det? Og hvor mange kan man egentlig regne med at møde, når man kommer derud? Ja, altså man kan sige, at kvæg, at jeg har lavet det så mange gange, er det også naturligt, at jeg får lov til at sige lidt omkring det. Og min rolle på cirkus har jo ændret sig igennem årene, og nu her, jamen så starter jeg egentlig over på pladsen en lille uges tid før premieren, hvor at vi møder ind om mandagen, lige får et overblik over, at teltet det står der, og de små telte rundt ude på forpladsen også er blevet sat, og så er det egentlig lidt et blankt stykke papir, som vi står og kigger på. Og der ligger jo rigtig mange opgaver, som ligesom bliver landet derovre fra lageret i Hedensted eller i Brædstrup. Og der begynder vi ellers så småt at køre dem ud, altså de her opgaver, som skal bygges rundt på hele forpladsen, sådan at vi kan skabe den sådan bedste publikumsoplevelse og service for alle de publikummer, der så kommer resten af sommeren. Så det er en enorm intens og spændende proces at ligesom skabe hele det her univers for de mange tusind publikummer, som vi jo så skal servicere resten af sommeren. Ja, for det er en ret stor plads, der skal bygges op, og der er ret mange elementer. Teltene kommer, der er nogen, der sætter op for os. Vi er så heldige, at Enoch Show Production kommer og sætter det helt store, røde, fine telt og indretter det med alle deres folk. Og så går de ellers i gang inde i teltet, hvor vores primære opgave, jamen det er egentlig at sørge for, at rammen uden omkring teltet bliver sat. Og der har vi jo nogle teltrammer, og vi har nogle boder, og vi har en hel masse ting, der sådan i ugen op til ugen, hvor vi starter med at bygge op, der bliver de kranet og sat sådan, så de grove ting på pladstegningen ligesom bliver skitseret, og der bliver forholdt sig til, jamen, hvordan er indgangen, og hvordan er publikumsflowet rundt på forpladsen, og hvordan giver vi sådan nogle små rum rundt på cirkuspladsen, som gør, at jamen, egentlig alle kan fordybe sig, og at der er plads til alle, sådan i, jamen, har man lyst til at være aktiv og hoppe, jamen så skal vi selvfølgelig have lavet et hoppebogsområde, og der er sådan mange tanker, der sådan tidligt allerede nu her i foråret bliver skitseret og ligesom bliver tænkt nogle tanker i forhold til de erfaringer, vi har gjort os de sidste mange år. Og du rører lidt ved pladstegning hernede, den kommer vi tilbage til, lige at gennemgå. Ja. Lige for at bringe lidt kontekst til, hvis man sidder som lytter, så er det, bygger vi op i år bygger vi op i uge 25, en hel uge, mandag til og med lørdag, hvor vi simpelthen bare møder ind, hjælper ad med at bygge det hele op. Og det her cirkus, det er Cirkus Summarum, som er sammen med Muskelfonden, DR og DR Big Band. Muskelfonden samler penge ind til folk berørende muskelsvind, og har så det her som en gren. Der kommer 110.000 gæster igennem på en sommer. Vanvittigt stort. Så det er også muligheden for ligesom at få lov til at sætte sit præg som almindelige mennesker, der ikke har større fingre ind i spillet af den robotmaskine. Så kan man komme der og ligesom være med til at bygge det op. Ja. Ja, man kan sige, at vi har jo en hel masse små opgaver, som jo skal foldes ud og pakkes af paller og stilles op og ordnes, klargøres, og noget skal rengøres, og nogle store linjer skal sådan ligesom sige, at de skal indrettes med, det kunne være en popcornbod, og der er jo store opgaver, som stille og roligt bliver mindre og mindre og mindre, som dagene de går, og vi får mere og mere finish på, og det sidste vi gør, jamen det er jo at sætte produkter og varer op sådan, som display for de gæster, der så kommer til forpremieren. Ja. Det er sjovt, fordi jeg har lavet en dagsorden og forsøgt at ligesom forberede, at mig og Gorm, vi kunne have sådan stille og rolig, slavisk overskuelig strøm igennem alt det. Man kommer her allerede længe foran i forhold til sådan, hvordan tager vi det punktform struktureret, og det er jo glimrende.
Hvor mange, når du sådan tænker, nu skal jeg overbygge cirkusplads op i Ballerup, hvor mange gad du godt at have på et hold? Jamen, for mig der er 12 mennesker et rigtig godt tal, fordi at jeg med 12 frivillige kan dele dem op i for eksempel 3 hold af 4 eller 2 hold af 6. Det er super vigtigt for mig, at folk de løfter sammen, at man er som minimum 2 og 2 sammen om en opgave, så man også har det hyggeligt og kan gå og snakke i løbet af dagen, fordi at man skal gerne føle og fornemme denne her cirkusfamilie, at vi er sammen om at løfte denne her fuldstændig enormt store opgave med at få det hele klar til, at forpremieren starter. Der er nogen, der knokler på inde i teltet, og det er både musikere, artister osv., teknikere. Men vores vigtigste opgave, jamen, det er at give et godt førstegangsindtryk til de publikummer, der ligesom træder ind i den her magiske verden, som vi lidt forsøger at skabe. Så 12 mennesker er... Det magiske tal. For mig er det et rigtig godt tal. Ja. Og nogle gange har jeg lykkes med meget færre. Nogle gange har jeg været heldig, at der har været flere. Men 12 mennesker, meget mere prøver jeg egentlig at bede om, fordi at jeg også godt ved, at for nogen er det en travl sommer, hvor man måske har andre planer. Men det gør bare en kæmpe stor forskel for mig at vide, at der er nogen, der kan gå ud og sætte banner op, eller der er nogen, der kan lægge noget gulv, eller andre små opgaver rundt på cirkuspladsen. Og det skal jo siges, at hvis der kommer flere end de 12, så er der stadig rigeligt med opgaver. Ja. Det er bare detaljegraden, vi har mulighed for at gå dybere ned i, når vi er det ekstra mandskab. Ja. Og ellers så betyder det, at vi hurtigere kan gå ind i boderne, begynde at sætte dem op, begynde at sætte skiltene, som de skal være, for det er endnu mere lækkert. Altså, der forsvinder jo ufattelig mange timer sådan i de små detaljegrader inde i selve boderne og i aktiviteterne, og der kan vi jo fortsætte. Og det er jo også skønt. Så det vigtigste for mig er egentlig, at vi sådan kommer godt fra land og får kørt alle pallerne og alle de ting, vi skal bruge, om det er ude på en aktivitetsbane, eller om det er en popcornbod. Altså sådan, at tingene ligesom bliver kørt derhen, hvor det sådan skal bruges, og at jeg så har folk, der kan hjælpe med at få det hele til sådan ligesom at stå skarpt. Og der bliver det jo altså finere, og det kan godt være, at man tænker, hold kæft, det har været hårdt i starten, men altså, vi skal nok nå det, og vi har nået det i de sidste 15 år, og vi skal også nok nå det her i 2025 og 26 og frem efter. Ja. Du snakker lidt om, der er nogle mennesker, som rykker det fra ud på pladsen, fra paller. Ja. Men de skal også lidt fra paller, eller fra lageret på paller, ud et sted. Fordi vi har nogle teleskoplæsser, kørere, nogle trukchauffører. Ja. Er det sådan... Altså, det er jo fedt, når der kommer nogen, som kan overskue pladsen, kan kigge på en pladstegning og har en forståelse for, at det her det skal flyttes fra lageret og ud til en aktivitetsbane, og man kan give en besked over radioen, og man sådan forsigtigt, uden at vride græsset de stykker, kan løfte op, og sådan rimelig effektivt og hurtigt få det ud, hvor det skal bruges, og så allerede måske har noget klart til gaflerne, som skal den modsatte vej. Så vi prøver jo ude på pladsen at få tømt buerne eller pallerne, sådan at alle ting ligesom også kan blive ryddet op, så at chaufførernes fornemmeste opgave, jamen når de kører frem og tilbage, jamen så har de hele tiden gaflerne fyldt. Ja, lige præcis. Ja. Men også at de passer på, og også at de er opmærksomme på og kan se et par skridt foran sig. Så erfaring er helt klart et foretræk, og forsigtighed, fordi at det er nogle store, tunge maskiner, og vi vil enormt gerne passe på alle de ting, som vi stiller ud derude, og at det skal kunne holde en hel sommer. Og til de truk-entusiaster, der er, så tror jeg, vi har en 9 meter, og jeg tror, vi har en 15 meter. Jeg er lidt i tvivl om nummer 2, om hvad den hedder. Men den er rød. Den plejer at være rød. Og sort. Og der er store gummihjul på. Det er, altså prøv at høre, det er jo verdensklasse. De kan virkelig flytte nogle tons og nogle materialer rundt på pladsen. Så hvis man har noget god erfaring med det, så må man helt gerne komme og hjælpe lige præcis med de opgaver. Den tænker jeg, at du og de kære kollegaer inde på fronten, at det er dig, man tager fat i, og ligesom finder ud af, hvordan man klarer den. Fordi det er i hvert fald en opgave, som er vigtig, at den er
afklaret, inden vi lander derude, så der ikke er sådan en forventning om, at hey, jamen, jeg har et trukcertifikat, og jeg springer lige ind. Jeg vil gerne køre de næste 4 timer. Ja, fordi de aftaler, de er ligesom lavet, når vi lander derude, og de folk er fundet, som ligesom skal bruges til den opgave. Så det er ikke sådan, hvem kommer først ind i den om morgenen. Det er klart defineret, hvem der har teten på at sidde i den. Det betyder så også, at man godt må række hånd op, eller række ud, hvis man har en lille entusiast i lommen. Så tager man selvfølgelig bare fat i mig, og så planlægger vi det derfra. Ja. Så er der et elhold. Strøm. Vi skal have strøm rundt på hele pladsen, altså kabler, og der er Torkild en god mand at kende. Det er nogle tunge opgaver, og han har lavet nogle eltegninger, og har lavet nogle vilde beregninger på, hvad forbruget er rundt på hele pladsen, ude i de små boder, hvor at pandekagen skal varmes. Jamen, der er et forbrug. Jamen, det betyder, at de skal have så meget kabel derude. Skal vi kigge på? Vi kan sagtens prøve at kigge på tegningen her. Jeg tænker, den også kommer op på skærmen. Men vi har lageret herovre, og vi har noget strøm, der kommer ind i Ballerup herovre, og så kører der ellers noget powerlock ind til teltet herinde. Men ellers så har Torkild tænkt nogle tanker i, at der skal være færrest mulige kabelovergange rundt på pladsen. Ude på forpladsen er der også noget strøm her midt på omkring Slottsejs. Og ellers, jamen, så skal der jo bare trække store, fine, tunge kabler rundt på pladsen. Og det lyder måske hårdt, og det lyder måske kompliceret, men for mig igen, jamen er man 2 og 2 og har fået noget instruktion, jamen så skal man nok komme hele vejen rundt, og jeg er sikker på, at Torkild, han nok skal instruere det. Han kan ikke og skal ikke løfte alle kablerne rundt på pladsen. Men en super kompetent elinstallatør, ja, og har styr på alt opsætning, skal bare have hjælp til at sætte stikkene sammen og trække dem ud. Og der er jo værktøjer og maskiner til at hjælpe med transport frem og tilbage. Det er sådan set bare begejstringen for strøm. At hvis man har en lille elektriker i lommen... Hvis man er i stødet, så ja, vælger jeg til Sebastian. Det er det spændings... Sebastian. Jeg tror selv, vi finder ud. Vi kører videre. Men det er i hvert fald, altså, når vi laver sådan et podcastformat her, så er det jo super meget for at dele den her begejstring og entusiasme for at få et cirkus klar til de her tusindvis af publikummer. Og når man lander som frivillig måske et par uger efter, jamen, så tror jeg ikke, man nødvendigvis er klar over, hvilke arbejde og hvilke tanker, der har ligget sig forud for, at man står derude. Og det kan godt være sådan lidt, om der står Gorm, og han deler opgaver ud, og det gør jeg gerne. Og jeg gerne forklare dem, sådan at alle kan være med. Og der er virkelig altså de helt tunge opgaver, hvis man synes, det er sjovt. Men der er virkelig også de helt lette opgaver, hvor at vi skal have sat nogle duer fast på bordene, fordi vi godt vil have det her visuelle udtryk på cirkuspladsen. Så det er sådan, altså der er virkelig opgaver til alle, og det er min rolle at hjælpe med at finde opgaver til de kompetencer, som du sidder derude og har lyst til at deltage med. Og vi har vitterligt haft alle kompetencer fra folk, der har siddet i kørestol og haft hjælpere med, til nogen, der løber rundt dig selv inklusiv for nogle år tilbage, hvor at du jo i fuld firespring jo hurtigt skulle have sat ting op på forpladsen derude. Og nu står du her som kræveafvikler, og det er jo skønt, altså, at vi ligesom kan motivere og aktivere folk fra frivillighed og hele vejen ind i indsamlingsafdelingen. Min personlige oplevelse med det har i hvert fald været, at det har været sindssygt fedt. Og både komme ud og brænde krudt af, men også det med at være en del af det lille hold, som vi nu har været derude. Fordi når vi er de der 9-12-15 personer, så er det mere hyggeligt. Og det er en anden hierarki, man kommer ud til, i forhold til, når vi står 50 mand under afvikling. At så er der bare nogle andre roller. Ja. Her er lidt mere løst. Hvad vi så også gør fra kontorets side af, for ligesom at beskytte de frivillige, der kommer ud, så de ikke skal gå og løfte tungt gulv hele tiden, det er at hyre lokalforeninger ind. Så kommer der nogle gange 5, nogle gange 12 mennesker, som ikke er med i en så lang periode, men som kan lave de der tunge løft, som gør, at vi ellers vil brænde ud, og gør, at vi kan holde længere. Så skal det også siges, at hvis man så har lyst til alligevel at lave de tunge løft, tungere løft, så tunge er de heller ikke.
Ikke hvis man er 2 og 2. Altså, jeg ved godt, at der er rigtig mange, der griner af mig, når jeg insisterer på, at vi skal være 2 og 2 til at lægge det her gulv her, fordi jeg er da Superman, jeg kan da sagtens tage den her linje. Ja, men der er altså også bare ufattelig mange kvadratmeter, der skal lægges. Ja. Og det kan godt være, at klokken den er 9 om morgenen, og vi er godt i gang med den første bod, men vi mangler altså lige 8 andre boder. Og der vil jeg sgu gerne passe på de folk, vi har derude. Ja. Både for min skyld, fordi at så holder I bare meget længere, når det er, I skal hjælpe med at bygge cirkus op, men lige så meget for deres egen skyld, fordi at vores knæ, vores ryg, alt skal vi egentlig bruge i mange, mange, mange år, og ikke kun lige give den fuld gas her på cirkus. Så jeg insisterer rigtig meget på, at det skal være hyggeligt og sjovt, og at det skal være opgaver, man kan gå til 2 og 2. Så ved jeg godt, der er nogen, der sådan gerne vil lave nogle opgaver alene, og de behov, jamen dem forsøger jeg egentlig også at tage hensyn til, fordi at igen, jamen der er nogen, som måske har lyst til at være et andet sted på cirkuspladsen, og ikke lige nødvendigvis synes, at alt det sociale er det fedeste, og det har jeg super meget respekt for, men kom og prøv det, og så skal vi sgu nok finde opgaver til høj som lav. Ja, og det er der er både maleopgaver, vaskeopgaver, altså rens lyskæde, for eksempel, havde vi de gjorde sidste år. Så havde hygget sig med en hel formiddag, og gjorde det? Jamen, en fed lille ting, jamen det var egentlig, at vi havde de her puslespil rundt på pladsen. Og det var fint nok, at man har noget rå træ, der skal lakeres. Og der var mange brikker, der skulle lakeres. Og det var jo en opgave, som... Jamen, den skulle gøres. Den er lige til at gå til, men det, der egentlig var vigtigt for mig, jamen det var at finde et sted, hvor der var skygge. Sådan at den person, der ligesom sad og varetog det, ikke sad og blev stegt i solen. Og der var allerede etableret en børneklubtelt, hvor vedkommende så kunne sidde og lakere ufattelig mange af de her puslespilsklodser. Og personen hyggede sig med det. Helt gevaldigt. Det var fedt. Det er mit indtryk. Ja. Og jeg glæder mig til at se hende igen til sommer. Altså, fordi der er sgu opgaver til alle, det må jeg sige. Ja. Fedt. Sebastian, jeg vil bare lige sige, at på et eller andet tidspunkt her i løbet af podcasten her, så har jeg en lille overraskelse med, som er 15 år gammel, som jeg glæder mig til at vise. Det var sjovt. Så jeg tænker, det kunne være sådan en lille cliffhanger til efter pausen. Ja. Okay. Jamen, Sebastian, vi er hen over sådan en lille pause, en lille break her, og vi tænker egentlig, vi fortsætter med at vise lidt stemningsbilleder ude fra opbygningen. Hvad er det, 2024, vi har billeder fra her? Det er 2024. Og vi ser jo Madmanege-teltet, den gennemsigtige telttop, 12 meter, som ligger på gulvet foran, eller på græsset herude. Ja, og jeg tror egentlig bare, at vi lige sådan hopper stille og roligt igennem de forskellige billeder. Ja da. Her er de ved at pakke ned i Aarhus. Det er sådan det sidste, vi kalder dem nogle gange dumme runder, hvor vi ligesom skal sikre os, at vi får det hele med. Det er chaufførerne. Hygger sig gevaldigt. Og det er jo kendetegnet ved alt det her, det er, at det skal være hyggeligt. Og der har vi jo dig, som giver thumbs up på... At vi er 2 om at løfte gulv. Ja. Bortset fra, at du har hænderne fri, men det... Har vi en kære Turbo, der er i gang med at vaske lyskæde. Ja. Efter bedste formåen, det er fedt. Ja, der er vi i Ballerup igen, og vi er ved at sætte hegn op, skråstiver, fordi der er et vindtryk på det. Igen er der jo mange definerede opgaver, som skal laves. Flugtvejsbaner, og de skal ikke kunne vælte, hvis det er. Og der er overraskende mange af de her sådan små ting, som bare skal laves, som man måske ikke helt anerkender, når man bare ser det i sådan en helhed. Det er i hvert fald svært at forstå, hvor mange opgaver der ligger. Her bliver der hængt noget hvid molton op i Madmanege-teltet igen. Og jeg kan bare sige, at der var en fri opgave, hvor de stod og tænkte, hvordan skal vi løse det her? Og de fik bare lov til at være kreative. Ja da. Flagstangen, der skal op i Madmanegen med flaglines. Der skal males nogle borer til kreateltet. Ja. Ej, hvor de gør det godt. Det er den hvide molton, der kommer op i Madmanegen, og duene, som lige mangler at blive klipset, så det ser helt skarpt ud. Og det er jo igen, tingene er i proces. Og det er så mig, der er ved at instruere I forud for en nedpakning fra Ballerup, hvor vi jo skal flytte hele pivetøjet til Aarhus. Og der står du og fortæller omkring spansæt, hvordan de skal åbnes og lukkes, og hvordan man skal hive pløkke op og... Prøv at høre, det tager vi igen til sommer, så hvis man gerne vil være med til flyttet, hvilket jeg jo kun kan anbefale, så er der virkelig mange gode opgaver. Og det er nogle effektive timer, hvor det gælder om at få alt pakket på paller, sat på lastbiler og kørt til Aarhus. Så der er rigeligt at se til. Og flyttet, det er 2 dage i Ballerup, hvor vi så pakker ned. Og så stille og roligt, så rykker vi til Aarhus, og så bruger vi 3 dage på at sætte det hele op igen. Måske lidt mere. Ja, vi skal i hvert fald være klar til forpremieren derovre, og tage dagene, som de kommer igen.
Det går lidt stærkere derover, fordi der er lidt færre dage til rådighed. Ja. Men igen, der er masser af opgaver for alle. Kabelmåtter, der bliver rullet sammen, eller måske var det der lå under græsset på nemlig portalen. Der bliver lakeret og malet, og indgangsteltet bliver flyttet og sat på plads. Så der er virkelig hundredvis af små opgaver, som jo er for alle personer, som kommer. Hopper lige tilbage her. Det er den kære Flemming og Louise, som Louise er lidt ærgerlig over, at Flemming han allerede har sat pløkke i, fordi Louise må gerne lave noget hårdt fysisk arbejde, og må desværre gå forgæves med hammeren. Fordi vi bruger skruepløkker, eller? Præcis. Det er sjovt. Det er sjovt. Og han var så glad, da han stod der. Popcornportalen skal samles, og ellers, jamen, så er der jo trukken, hvor man kan se hele universet folde sig ud foran sig i løbet af opbygningen og flytning og nedpakning. Det var det sidste. Men for lige sådan et talesæt, så er det jo virkelig sådan en myretue, som rykker rundt på cirkuspladsen, og alt afgår mere eller mindre fra lageret, hvis det ikke er blevet kørt direkte ud fra en lastbil. Og så bevæger vi os ellers sådan rundt på cirkuspladsen i små hold, og sørger for at få løst alle de her opgaver. Hvis man ikke har en opgave, eller er færdig med en, jamen, så må man gerne melde ind til mig, eller sådan at man hele tiden er opsøgende på det, fordi jeg forsøger at være over hele pladsen, og forsøger at være en opgave foran, sådan at alle ligesom har hænder til at løse de her mange opgaver, som der ligesom kommer. Også der er en følelse af, at man får noget for hænderne. At der er noget at lave. Ja, det er super vigtigt. Altså, dem, der kommer ud på cirkuspladsen i opbygning og i flyt og under hele afviklingen, de gør en kæmpe forskel. Ja. Altså, og det er jeg hvert år dybt berørt over, at det er så sindssygt fedt at se, at nogen tropper op år efter år og kommer tilbage og hjælper med at få tingene til at lykkes og få det til at ske. Og der er sådan en helt særlig ånd om, at vi gør det her sammen, og vi gør det, fordi vi synes, det er fedt, og vi gør det, fordi det er pisse sjovt, og vi gerne vil Cirkus Summarum helt ind i hjertet. Ja. Jeg har taget nogle fællesbilleder med. Ja. Og sådan, det er måske både fra sidste år og fra forrige år. Men det her, det er simpelthen dit hold, da vi bygger op i Aarhus. Det er jo skønt at se. Altså, der står vi jo på græsset op i skoven derop, og det er jo bare en dejlig sommerdag nu, hvor vi står her i det tidlige forår, og det er lige i starten af marts måned, hvor vi optager det her. Så det er jo skønt at se grønt græs og blade på træerne, og en flok smilende, trætte mennesker, som har været med til at gøre en forskel for os alle sammen. Her har vi et lidt mindre hold, men det er dem, der hjælper med at bygge op i Aarhus. Ja. Også fed energi. Ja, for fanden. Ja. Der er det helt store arbejdstøj på, og her har vi, jamen igen... Det er dagen efter, tror jeg. Ja, igen, alle skal virkelig bare have min største respekt for at komme og gøre en forskel. Og her kan vi se, at teltet er ved at... blive pakket ned, tror jeg. Ja, det tror jeg også, det er. Jeg tror, det er Ballerup, hvor det er ved at blive pakket sammen. Og det kunne godt være et tidspunkt, hvor jeg et eller andet sted er på vej mod Aarhus, fordi at i Aarhus, der kommer alle lastbilerne jo ind fra tidlig morgen, dagen efter Ballerup. Og så begynder jeg egentlig bare forfra derovre og sætte alle pallerne ud, sådan at vi har opgaver til, der skal bygges op i Aarhus, og så kører det egentlig igen. Og der skal helst også være et overblik, inden frivilligheden kommer. Ja, jeg skal lige have et par timer til at danne mig et nogenlunde overblik, så jeg ikke bliver overhalet indenom af entusiastiske frivillige, som er hurtigere end jeg. Vi havde jo besøg af nogen fra Grøn Koncert sidste år, som kom og hjalp med at pakke ned. Hvilket gjorde, at på en eller anden sindssyg aktiv vis, så var vi færdige med at pakke ned efter 24 timer. Og det er jo fedt. Og det skal vi jo også helst være, fordi at hverdagen kalder jo på den anden side af cirkus. Ja. Og folk skal ud i deres normale dagligdagsliv og ud af den her cirkus-eventyrboble, som vi jo færdes i. Og så gælder det bare om at fastholde flest mulige kræfter og få brugt dem til at tage de her små opgaver og store opgaver, der ligger i det. Og det er også virkelig her, hvor det kommer til udtryk, at, og som du også selv plejede at sige, da jeg startede, at når hver enkelt time, man lige bliver ekstra, gør bare en kæmpe forskel. Og det er helt vildt at mærke, at når der kommer, nu kan man tilmelde sig både kun en dag, men man kan også tilmelde sig bare 5 timer i løbet af en dag.
Ja. Og mærke dem, når der kommer efter arbejdet, siger, jeg giver lige 5 timer med her, er bare en enorm, både for energien, men også for opgaveløsningen. Altså jeg gør det, jeg kigger lige direkte ud på alle jer, der ser med her, fordi at når I kommer, nogle af jer, direkte fra arbejde, hvor I mødte ind måske 7:00 om morgenen, og tænker, jamen her 3:00, når jeg har fri, så tager jeg da lige ud til Ballerup for at gøre en forskel. Altså, det får virkelig hårnet på armene til at rejse sig, når I står derude og hjælper mig med at få cirkus til at lykkes med at blive bygget endnu en gang. Så kæmpe tak for at komme, også bare få timer efter arbejde, fordi det gør en enorm stor forskel for os alle sammen. Og Gorm, hvornår kan man møde dig derude egentlig? Jamen, jeg står der jo så mandag i opbygningsugen, og er der til og med premieren i Ballerup. Ja. Så tager jeg hjem og prøver at restituere lidt og holde lidt fri, og kommer så tilbage til, når vi flytter, og skal for, at alt stille og roligt bliver pakket sammen, og jeg har lavet nogle planer og nogle lister, og så får vi ellers det hele til at samle sig på nogle lastbiler, som stikker mod Aarhus, og så er der i hele opbygningen i Aarhus. Så kan det også være, at vi er heldige, at jeg engang imellem lige dukker op. Og sidste år var jeg kræveafvikler en enkelt dag, og det var fandme hyggeligt og sjovt, for det var mange år siden, jeg har været i den rolle i almindelig afvikling med forestillinger, og det var fedt. Jeg nyder alle de roller, jeg bliver tildelt ude på cirkus, fordi at det er fandme sjovt. Altså, det er det. Og jeg regner med at være der både til opbygning sammen med dig der, også i flyt, og ugen op til flyt, og så til nedpak også. Ja. Så hvis man sidder derude og tænker sådan, jeg har ikke lyst til at tage afsted, fordi jeg kender ikke nogen, der er der. Så jeg er der i hvert fald i alt det, og går med der også. Ja. Sebastian, nu, hvornår er det, du starter i... starter i 13. Du starter i 13. Ja. Jeg tager noget med, som er 14-15 år. Okay, interessant. Ja, og det er noget, som dem, der var der i 2009, 10 stykker, de vil kunne huske. Det er noget oppusligt, og jeg har taget det med, fordi historien er, at i 2013, der var jeg i praktik som fotojournalist ved Jyllandsposten, og der var jeg faktisk ude ved den her virksomhed, som havde produceret tusindvis af de her små og puslige ting. For det er jo sådan, at når vi laver cirkus, så finder vi nogle gange på, at der skal være noget inde i teltet, hvor at de frivillige de kan komme ind og hjælpe. Der har været et år, hvor vi skulle lave en stjernehimmel, og hvor vi skulle sætte stålwire på tusindvis af sådan nogle små lygter, som så kunne lyse op. Der var jeg der. Der var du der. Og det var hårdt for fingrene at skifte batteri. Altså, og det er nogle vanvittige ting, men som bare giver den der magi inde i teltet. Det her, det var en samarbejdspartner, som havde fået produceret. Nu skal du prøve at se, hvad jeg har fra arkivet. Jeg kan godt mærke, at jeg er spændt. Jamen, det skal du også være. Ja. Det skal du også være. Hvad er det? Det er Kodan. Det er det gamle logo. Det er sådan nogle plastik og puslige sæder, som efter hver eneste forestilling skulle punkteres, fordi de fyldte absurd meget i affaldscontaineren. Undskyld lige, hvis det rasler meget. Jeg har forberedt denne her, fordi de er altså gamle efterhånden, og da jeg satte mig på en af dem, så var de så møre, at den sprang. Nej. Nu prøver jeg lige at puste den op her. Og går man til helt rød i ansigtet, så jeg ikke kan se med her. Jeg troede, jeg havde forberedt den. Men der var simpelthen sådan et lille mundstykke her, som man puster ind i, og så fordi man fylder den med luft, så lukker den også selv. Ligesom med isterninger. Og nu siger du isterninger. Det er faktisk dem, der har opfundet isterningerposen, som... Og der sprang den. Nej. Den er mør, det er et klenodie, det er noget fra dengang, vi havde lilla t-shirts på, dem der kan huske det. Jeg ved, og det er det, der er sjovt nogle gange med cirkus, det er, at så kommer der nogle af de helt gamle, som kommer i en original, skulle jeg til at sige. Det er det jo ikke, men sådan en fra aller første gang, hvor vi havde lilla trøjer på. Og det var simpelthen Kodan, som havde et område ude på forpladsen, hvor at man kunne vinde en tur til Plaiatas. Okay, sjovt går på Fuerteventura. Nej, hvor sjovt. Så dem har jeg gemt, for jeg vidste ikke sige lige, hvornår de skulle ses, eller bruges, eller gøres. Det er dejligt at vide, den er blevet gemt for et formål, jo. Ja, nu skulle de bruges, og det kan jo være, at hvis der er nogen, der vil vinde sådan en, Sebastian,
så er der i hvert fald 5 af dem, du godt må udløje. Et stykke cirkushistorie, et stykke oppuslig cirkushistorie, som er så mørt, at man ikke kan puste op eller sidde på det mere. Det er sjovt. Men skriv i kommentaren hernede under, hvis I synes, at det kunne være sjovt at få sådan en. Jeg synes i hvert fald, det var sjovt at få dem. I forhold til kommentarer også, så hvis I har spørgsmål til det ene eller det andet, skriv det endelig hernede, og så skal vi nok svare på det. Også hvis der er noget, vi har uddybet lidt vagt, så giver vi bare gas. Så skal vi nok komme omkring det. Og det er Sebastian, der kommer til at svare på de spørgsmål. Og det er Sebastian, der kommer til at svare på alle de spørgsmål. Men ellers vil jeg bare lige runde af også at sige det her med, at vi spiser morgenmad, og så er vi klar til at arbejde fra klokken 8. Og dagene, jamen, de varer ind til en aftensmadstid. Og ambitionen er, alt efter hvor godt vi er med, jamen det er egentlig at forsøge at holde aftenen fri. De sidste mange år, der har vi arbejdet fra 8 til 20. Sidste år, der var vi rigtig, rigtig godt med, fordi at vi var et stort hold, der ligesom kunne rykke og flytte nogle opgaver på plads. At der var vi som regel færdige ved aftensmadstid. Og det gav mulighed for at have noget fællesskab og noget hygge om aftenen i opbygningsperioden, som er super vigtig. Jeg kan ikke love det i flyttet, fordi at der er vi lidt mere presset på tid. Men min ambition er i hvert fald, at vi forsøger, at når vi har spist aftensmad, at så er aftenen også fri leg. Til dem, der har lyst til at arbejde, bare sig til, der er masser af opgaver. Og hvad vi når i dag, det behøver vi ikke at nå i morgen. Nej. Og ellers så bruger vi den tid på at tage ned og spise en is, eller spille nogle spil, hygge. Altså, det var jo hyggeligt, dengang vi lå ude på Amager, for der var jo strandtutten. Den savner jeg lidt. Og nu har vi Mac'en. Ja. Og det er glimrende is. Og i Aarhus, der har vi en lille isbutik også. Og den bakker vi op om. Og han holder åben, indtil der ikke er flere gæster. Ja. Og det er vi glade for. Rigtig god energi dernede, og i opbygning. Jeg tror ikke, der er mere. Nej, det er jo lidt dig, der definerer det. Altså, vi har været igennem pladstegninger i Ballerup, i Aarhus, nogenlunde det samme. Der står et telt i midten. Vi skal skabe publikumsområde og bagområde for os. Og dagene starter. Der er masser af opgaver. Der er opgaver til alle, høj som lav. Og det vigtigste, det er sgu egentlig at have det gode humør med derude. Jeg gør i hvert fald, hvad jeg kan for at pakke mit og folde det ud, til når vi kommer på græsset. Der er selvfølgelig lige nogle rammer for det. Ja. Fordi man skal være over 18 for at kunne hjælpe i opbygningen, fordi det er en byggeplads. Og der kører trucks rundt, og det er sådan, det er. Man får t-shirts fra det år, som man ligesom kan arbejde i, så man ikke slider sit eget tøj. Vi betaler alt i forhold til forplejning, og i forhold til transport frem og tilbage. Så det er den billigste offentlige transport? Billig offentlig transport, ja. Så på den måde så er du dækket ind som frivillig, der kommer og hjælper. Og det skal du bare vide. Hvis du enten sidder og tænker, at du selv har lyst til at gøre det, eller du har en ven, som kunne have godt af det, eller kunne hygge sig med det, så tag dem med. Ja. Og så giv det en chance en dag til at starte med. Eller 2, eller 3, eller 4. Det har det med at gribe om sig lige pludselig. Vi glæder os i hvert fald til at se dig. Ja. Og en lille sidste krølle på det er, at hvis du har lidt billeder, lidt gode historier, så skriv dem i kommentarerne hernede under, og så sæt noget ild til den her film her, sådan at den får et liv derude, og vi kan få inspireret med nogle gode sådan historier fra din opbygning. Sæt et årstal på. Jeg havde den fornøjelse at være på apoteket i Viby her forleden, hvor jeg møder Mette, og hun sagde, at hun var på cirkus med hendes veninde Mette. Og det var jo, altså, der var sådan lige, jeg kunne genkende, og nu fik jeg taget mig sammen til lige at spørge hende, hvor er det nu lige, vi havde det? Det var så 8 år siden, at jeg sidst havde set Mette og Mette, og de havde vist været med i 17, 18 og 19 på det tidspunkt, lige før corona. Okay. Så der er jo sådan nogle fælles minder derude, som ligger og gemmer sig, som jo et eller andet sted kunne blive inviteret ind her foran mikrofonen, og historien kunne blive fortalt, og vi kunne fortsætte i det uendelige. Men skriv dem nu i kommentarerne hernede under, fordi at det er sgu hyggeligt at se, hvad vi har fået skabt igennem årene. Ja. Så et årstal på, lidt billeder, lidt ord. Jeg vil glæde mig til at læse det i hvert fald. Som allersidst, så tak fordi I gad lytte med. Tak på vegne af Muslimfonden for alle jer, der kommer og lægger timer og energi og fritid i netop at hjælpe arrangementet. Håber vi ses derude. Du kan møde både mig og Gorm derude. Næsten under det hele. Og ellers bare have det fedt.
Og så siger vi tak for i dag. Er det ikke sådan? Det gør vi i hvert fald. 3, 2, 1. Cut.